Hej, jeg hedder Uni Holst, og jeg er mor til 2 teenagepiger, og så er jeg sparringspartner til kvinder, som ønsker at have et lettere liv, og det kan man jo få på mange områder. Men i dag der vil jeg tale om vores forhold til vores teenagebørn. Og for at få et godt forhold til dem, så handler det hverken om at blive skilt eller at flytte til en øde ø, for overhovedet at det kan lade sig gøre. Hvis jeg skal tage udgangspunkt i min egen situation, så har jeg min ældste datter, har jeg haft et rigtig dårligt forhold til i rigtig mange år. Og noget af det, som var frustrerende for mig, det var, at når jeg spurgte hende, hvordan hun havde det, sådan, fint nok, hvordan går det? Godt nok. Det var sådan meget enstavelses svar, jeg fik fra hende. Og det frustrerede mig, og jeg havde ikke altid en fornemmelse af, sådan, hvor er hun henne, hvad rører sig i hende, og hvordan har hun det egentlig. Og det gik jeg og var rigtig ked af, og rigtig frustreret over, og rigtig sur over også indimellem, og selvfølgelig også fordi, at jeg var i tvivl om hun egentlig havde det godt. Så det påvirkede vores relation rigtig, rigtig meget, og det påvirkede vores relation på andre områder også. Det var ikke bare, når vi talte sammen, det var også, når vi hele taget var sammen, eller ja, primært jo, når vi var sammen, og når vi talte sammen, og efterhånden så blev jeg sådan mere og mere urimelig i min måde at være på, og der kom flere og flere situationer, hvor vi skændtes alt for meget, og vi var for alt for meget på kant med hinanden, og i virkeligheden så mistede vi også respekten for hinanden. Og det var jeg jo super frustreret over og ked af det over. Og prisen, eller man siger også konsekvensen af, at vi havde det så skidt, det var jo, at jeg lå søvnløs om natten og tænkte, hvad søren, hvad kan jeg gøre, kan jeg gøre noget, og skal jeg gøre noget, og de her spekulationer over, hvad jeg skulle gøre, og det gik selvfølgelig ud over livskvaliteten mellem hende og mig, og det hele taget dårlig stemning i huset, når vi skændtes, og det var ikke sjovt, at vi skændtes så meget, og jeg var faktisk også rigtig flov over, at vi havde så dårligt et forhold, og flov over, at det skulle være sådan. Jeg var flov over mig selv, over at jeg ikke kunne finde en løsning på det, og jeg var flov over efterhånden også, at det havde varet så lang tid. Altså der var gået en 4-5 år, hvor vi hele tiden og skændtes mere og mere, og jeg blev mere og mere urimelig i de ting, jeg gjorde, og jeg blev mere og mere frustreret over at sidde fast i de ting, som på sin vis syntes uløselige. Så skete der det, at jeg blev skilt, og så besluttede jeg mig simpelthen for, at nissen skulle ikke flytte med. Den skulle blive boende. Så jeg tænkte jo også, at der må simpelthen ske noget andet. Jeg ville have det godt med min datter. Jeg ville have, at vi havde en god relation, og jeg ville have, at vi havde det godt indtil, man kan sige, så vi havde det godt, når hun flyttede hjemmefra. Fordi jeg tænkte også, okay, altså hvis hende og jeg har det skidt, når hun flytter hjemmefra, altså ringer hun så nogensinde, eller får vi så nogensinde et godt forhold igen, og hvad er det egentlig også, at jeg viser hende ved, at blive ved med at hænge fast i de der gamle mønstre, og gamle ting, som bare lå imellem os. Så jeg tog simpelthen skeen i egen hånd, eller i den anden hånd, og det første, jeg startede med, det var at give slip. Og for mig at give slip, det er
at holde op med at bestemme over min teenagepige. Og det var absolut ikke det letteste, men jeg kunne også se, at hun havde et meget stort ønske om at klare tingene selv. Og jeg var jo næsten inde over hele tiden, og kunne jeg hjælpe, og for jeg ville rigtig gerne, altså det vil vi primært rigtig gerne som kvinder og som mødre, vi vil jo vores børn det allerbedste, så jeg var rigtig meget inde over og komme med gode råd, og kunne vi ikke, og hvad nu hvis du gjorde, og så videre. Så jeg gav slip, så jeg stoppede min overansvarlighed for, at det var mig, der havde ansvaret for hendes liv. Altså hun var efterhånden ved at være så stor, så det havde hun selv, og det kunne hun godt selv. Og det, ikke mindst, altså hun ville det også rigtig, rigtig gerne selv tage ansvaret for hendes eget liv. Så jeg stoppede simpelthen med at være, jeg tog en beslutning om, at vi stoppe med at være pyldermor. Og en anden ting, jeg også gjorde, det var, at jeg accepterede tingene, som de var. Og ikke mindst, man kan sige, accepterede min datter, som hun var. Og accepterede, at hun jo ikke altid var, som jeg ønskede, hun skulle være. Men at det selvfølgelig var rigtig godt, den måde hun var på, og det var ligesom det skulle være. Jeg begyndte også at acceptere, at der var forskellige måder at gøre tingene på. At det ikke kun var min måde, som jeg selvfølgelig synes, og stadig synes jo, at den allerbedste måde at gøre tingene på. Men jeg kan også se, at der er jo rigtig mange andre måder at gøre tingene på, og selvfølgelig er min måde ikke den bedste. Eller i hvert fald ikke den rigtigste. Det er ikke den eneste måde at gøre tingene på. Det er bare min måde. Og så måtte jeg også acceptere, at tingene og specielt de ting, der skulle gøres, at de blev gjort på det tidspunkt, hvor de nu blev gjort på. At det ikke lige præcis var på det tidspunkt, og er på det tidspunkt, som jeg ønsker, de bliver gjort på. Men de skal nok blive gjort. Så det var også en af de ting, som jeg ændrede på. Og fandt ud af, at så farligt er det heller ikke. En tredje ting, som jeg tog fat på, det var at spørge om hjælp til nogle af de her ting, som jeg synes, jeg havde det svært med. Altså jeg havde gået i rigtig mange år og troet, at jeg skulle klare de her ting alene. Og jeg kunne se, at jeg tænkte mig helt vildt løs over de ting, der skulle og kunne gøres, og det blev for meget knokleri for mig, fordi jeg kunne simpelthen ikke regne ud, hvordan jeg skulle gribe det her an. Så jeg måtte jo også give køb på, at jeg troede, at jeg skulle gøre alle tingene selv. Det kunne jeg se, da jeg begyndte at spørge om hjælp, så var det en kæmpe, kæmpe lettelse. Så en ting, jeg også gjorde, det var, at jeg begyndte at se på, jamen, hvad gør mig glad? Hvad synes jeg egentlig, at jeg bliver glad over? Og at finde ud af det var faktisk ikke sådan lige til højre benet, fordi jeg var sådan en pleaser før, og synes, jamen altså, hvis bare jeg kunne gøre det hele godt for alle, jamen så var tingene nok rigtig, rigtig gode. Det jeg jo glemte, det var, at jeg ikke gjorde det godt for mig selv, og kunne se, at det har også været med til, at jeg ikke har haft det specielt godt til mine teenagepiger, specielt til den ældste. Så jeg har det sådan lidt ligesom det, de siger i flyet, jamen tag masken på dig selv først, før du kan hjælpe dit barn. Altså, når jeg er en glad mor, jamen så kan jeg også se tingene klare, og jeg kan se, jeg viser dem,
at det er okay, eller ikke, det er ikke mere, det er mere end at være okay, det er super godt at være glad. Og jeg kan, når jeg er glad, jamen, så har jeg jo større overskud til, at jeg kan rumme mine teenager. Så det var en af de ting, som jeg også gjorde. Så ja, så min pointe er, at når jeg er en glad mor, så har jeg lettere ved at takle min teenager. Den sidste ting, jeg synes er vigtigt, når vi har med vores teenager at gøre, og specielt tankerne omkring vores teenager, det er, at vi skal fejre selv de helt små succeser. Og jeg vil sige, at for mig, der var det de små succeser, der var de primære, der var de vigtigste. Fordi når jeg har en teenager, der skriver til mig, skal vi have noget med fra Føtex, hun arbejder i Føtex, jamen, det synes jeg, der var rigtig, rigtig fedt, og det havde hun ikke gjort i mange år, eller sådan ikke taget hensyn til, men været opmærksom på, om der overhovedet var noget, vi manglede, om der var noget, hun kunne bidrage med til fællesskabet. Så derfor så tænkte jeg, fedt, altså nu er det rigtig dejligt, altså, og det er rigtig dejligt, at hun tilbyder at tage noget med hjem fra arbejde, eller når hun helt af sig selv bærer ud af bordet og sætter i opvaskemaskinen, så synes jeg også, det er rigtig, rigtig skønt. Og ellers lægger mærke til alle de små ting, som hun gør, som jeg måske ikke lige synes er super vigtige. Og så er det nogle ting, som hun synes er vigtige, og det er de ting, som hun gør. Og fejre dem og tænke, yes, altså det går den rigtige vej, og der er respekt for hinanden. Når jeg viser respekt for min teenager, så viser hun også respekt for mig. Så det har været rigtig, rigtig dejligt. Og med de her punkter, så har jeg kunnet mærke, at jeg har fået et helt andet barn. Jeg har fået en helt anden relation til mit barn. Altså, vi har det hyggeligere, og vi har det roligere. Altså, jeg kan simpelthen mærke, og jeg kan også se på hende, at hun er roligere. Og det har jo også gjort mig mere rolig, at også i og med, at jeg finder ud af, hvad er vigtigt for mig. Er det vigtigt at have det på min måde, eller er det vigtigt, at vi har det hyggeligt sammen? Så det har været med til, at vi har fået en bedre relation, og det er jo det, jeg rigtig gerne vil give videre til andre kvinder, fordi jeg synes ikke, der er nogen grund til, at andre kvinder skal gå i så mange år, som jeg har gået med de problemer, jeg har haft med min ældste datter. Så jeg vil rigtig gerne inspirere dig som kvinde, som har udfordringer med dine teenage-piger eller teenage-dreng. Og det er ikke sikkert, at det er samme udfordringer, som jeg har. Men jeg holder nogle kurser, hvor jeg tager emnet op, og det bliver meget på individuel basis, selvom det er en gruppe. Så sidder vi jo med hver vores tilgang til udfordringer, vi har med vores teenager. Og det er jo det, der er vigtigt. De udfordringer, jeg har, er vigtige for mig, og de udfordringer, de forskellige har, er vigtige for dem, og det er dem, jeg tager udgangspunkt i de her punkter, jeg har ridset op. Så hvis du synes, du er blevet nysgerrig på, hvad det er, og blevet sådan lidt mere nysgerrig på, hvad det her er, og nysgerrig på at gøre noget ved de udfordringer, du har med din teenager, så klik dig ind på eller log dig ind, eller meld dig til min Facebook-side, som hedder Unik Univers for Kvinder, hvor jeg også skriver lidt om de udfordringer og de holdninger, som jeg har til mine teenagepiger. Og send mig en besked på den private måde, hvor du måske kan skrive lidt om dig selv, og så kan vi se, om det er noget, som
vi kan være et match til hinanden, om det jeg kan tilbyde er noget, som matcher det, som du gerne vil lære noget mere om. Så jeg vil elske at inspirere dig, og jeg vil elske, at du skriver til mig.